Det kniber snart med pladsen på medlemslisterne hos Ishøj BK, hvor nye tider har betydet en eksplosiv vækst i antallet af medlemmer de seneste par måneder. Nye folk har nemlig medført en ny strategi i fodboldklubben, som nu tæller næsten 300 boldspillere i alle aldre. Vi har fået en ny bestyrelse, og den bestyrelse de har gået offensiv omkring at skabe nogle, lavet en masse for børnefodbold og ungdomsfodbold, og det har vi ikke haft tidligere. De har arbejdet kun med seniorfodbold. Og det er det, der gør, at den nye bestyrelse er kommet til. De tænker lidt anderledes. Og et ung bestyrelse. Så det er i hvert fald nogle af de ting, som der bliver gjort. Udover en øget fokus på breddefodbolden med oprettelse af 10 hold for børn i alderen 5-19 år, har klubben også valgt at oprette hold, så der nu er mere plads til lange flætninger og hårspænder. For første gang nogensinde er det nu muligt for piger at gå til fodbold i Ishøj BK. Jeg synes jo, det er rigtig fedt, at vi har fået nogle piger til at spille fodbold. Mange af de piger, som du kan se her, det er jo piger, der aldrig har spillet fodbold før. At vi har så åbnet os op socialt i forhold til tidligere. Fordi før der har det kun været et mandeklub, hvor vi nu har vi åbnet os op for både piger og kvinder. Ikke? Det synes jeg er vildt fedt. Blandt de nyeste medlemmer i klubben er der også glæde over udsigten til at kunne krydre hverdagen med hovedstød, taklinger og indersideafleveringer. Jamen, jeg synes, det er rigtig sjovt, fordi at, vi får den mulighed for at træne, og man kan både have det sjovt, men også seriøst. Og så laver forskellige øvelser, og ja, det er rigtig godt. Det er rigtig sjovt, og man bliver bedre til at lave inderside og spille. Og alt det der. Hvad er det bedste ved at gå til fodbold hernede? At vi skal spille kampe, og vi spiller sådan nogle gange fedt leg, hvor vi bare kan spille med bold og lave kampe og alt det. Vi har godt sådan holdkammerat allerede, sådan en fællesskab, men det er nok også, at vi sådan lærer rigtig meget gang. Ikke nok med, at Ishøj BK har åbnet op for flere yngre og kvindelige boldekvilibrister, så går klubben også benhårdt på at inddrage spillernes forældre. Jamen, jeg synes jo, det er totalt vigtigt at involvere så mange forældre som muligt, så de også hjælper til på banen, uden for banen, så de også kommer og passer og plejer deres børn, så de ikke overlader det hele tiden til en træner. Vi har rigtig mange forældre, som kommer og henter kage, bærer kage og laver en masse socialt med børnene. Det er vigtigt for klubben, fordi ellers kunne vi ikke få det til at hænge sammen. De unge boldkunstnere nyder da også muligheden for at have mor og far stående på sidelinjen. Hvis nu man for eksempel scorer eller man går til en sport, så synes jeg det er vigtigt at en forælder støtter en, fordi så bliver man både sådan ret, de bliver stolte, men man bliver også selv sådan ret imponeret, og man tænker også sådan selv, ja, de så mig score eller sådan noget, så jeg tror det er meget vigtigt. En af metoderne, hvorpå flere forældre skal involveres i deres barns fodboldliv, er ved at anskaffe en såkaldt klubbus. De forældre, som er lidt ressourcesvage, som ikke kan komme og støtte op omkring deres børn, det er vigtigt, at vi får inddraget dem. Og så stiller vi forhåbentlig en bus til rådighed, som gør, at de kan være med omkring deres børn, kommer og bakke op omkring deres børn til både fodboldkamp og træning osv. Det har været tanken. At inddrage så mange som muligt, få dem med over kampen. Dem, der ikke har biler, dem, der ikke har noget køretøj, jamen de kan køre med bussen. Og så skabes der også meget mere socialt inde i bussen. Det er i hvert fald tanken. De store drømme lever for alvor, og ambitionerne er der heller ikke til at tage fejl af, hverken hos ledere eller spillere. Så jeg håber på, at vi kan blive så store som muligt, så når vi kommer og bakker op om Ishøj Boldklub, så er det hele byen, vi snakker om. Så Ishøj BK's piger, de bliver nogle af landets bedste? Ja, det gør det.